Det har været spændende, og det har været ekstremt hårdt. Vi er fire i en gruppe, som virkelig har skulle være enige i, hvordan Hansgaard, Niels, vi har været ude at besøge, skulle se ud, og hvad der skulle ske, og hvad der ville være bæredygtigt, og hvad der er klimavenligt. Og, ja. En af de ting, som jeg synes, vi skal kigge på fremadrettet, det er, hvordan kan vi få en værdi ind i de her gamle bygninger. Ikke kun økonomisk, men også noget, som bidrager på en lidt større skala, rent klimatisk, og som kunne være et nyt produkt i markedet. Jeg tænker, at der er lang vej nu, men vi er kommet så langt frem, at vi har kunne fremlægge ideen på en positiv måde. Og vi har fået skrevet nogle tal ned og målt og vejet og alt det der, så vi er kommet et godt stykke vej, men der er stadigvæk masser af vej nu, for at man vil kunne sige, at det var det, vi skulle sætte op. Det største indtryk, der har gjort mig i dag, det er nok den kreativitet, der har ligget fra eleverne. Og den måde, at nogen har været i udlandet og har set nogle nye løsninger. Det har været rigtig sjovt, men også hårdt. Altså, det er udfordrende med at komme med alle sine idéer, når vi er fire. Så det handler om at tage nej-hatten af og blive ved med at sige, ja, det kan vi godt prøve. Så er der nogle fejl, hvor man bagefter kan sige, ej, det er måske ikke så skidesmart. Men det handler om at slå nej-hatten ned og så blive ved med at tænke positivt og fremad.